Hej. Okay, hvad så alle sammen, og velkommen til den her video på min kanal. I dag skal jeg simpelthen lave part 3 af de her to videoer, som blev meget, meget populære. Den ene har 46.000 visninger, den anden har 15.000. Det er jo en hel masse visninger, derfor har jeg lyst til at lave en til, fordi I tog virkelig godt imod dem. Hvis vi kunne ramme 250 likes, det kunne være sindssygt. Det tror jeg godt, vi kan. Denne gang her har jeg fået at vide, at en del mennesker, at de synes, det var lidt irriterende, at jeg snakkede om klippene, inden de blev afspillet. Så i dag der kommer det til at være sådan, så jeg ser klippet, og så snakker vi om det bagefter. Okay, men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Så ja. Så vi starter simpelthen ud her med en. Okay, han cykler. Og... oh. Hvad? Oh my. Og så er det der. Det han gjorde, det var, at han simpelthen cyklede hen over sådan en klippe. Og så er der sådan et hul, som man lige troede, han kunne hoppe hen over. Lad os lige bare komme videre til de andre. Ham er hans glider ned ad en vandrumsebane, og så... wow! What the f***? Han falder bare ud af den. Okay, det der, det ser meget, meget ustabilt ud. Det ser heller ikke den mest sikre vandrumsebane, tror jeg. Det ser det i hvert fald ikke ud, som om det er. Okay, hvad laver ham her? Backflip! Okay. Okay. Okay, den laver så simpelthen en backflip oven på en bygning. Hvor høj er den? Den ser ud til at være måske 200 meter. Altså, det er ikke engang løgn. Og det blæser også deroppe, tror jeg. Okay, så det kan ikke være godt der. Okay. What? Han laver simpelthen et backflip lige foran et tog. Så her har vi en mand, der står og balancerer. Det ser ikke særlig godt ud. Okay. Oh my god. Var det ægte? Det så lidt ud som om det var... det kan godt være fake. Skriv det ned i kommentaren, hvis I tror, at det her klip var fake. Fordi det ser ud som om det var green screen, der var bagved. Men det kan godt være real. Så her har vi simpelthen en til. Han står deroppe og så et gymstiv. Wow. Han har et frontflip ned på gymstivet. Og så hopper han derefter ned. Prøv at overveje, at han landede forkert. Hvor ondt det kunne egentlig have været. Okay, det er nok et af de mest sindssyge klip, jeg nogensinde set det der. Okay, så vi har en ski her. Og hvad? Hvor langt er det der lige? Hvad? Hvor langt er det der lige? Er det 50 meter eller sådan noget? Det ser fuldstændig vanvittigt ud der. Han falder bare. Og så lander han. Han lander ikke engang på skiene, han lander på ryggen. Jeg tror meningen var, at han skulle lande på skiene, så han kunne glide videre, men... oh my god. Jeg tror, det er det 50 meter, han falder. Nå, men vores næste her, det er en, der sådan hopper på væv. Han springer simpelthen. Og... what the f***? What? Han springer simpelthen op på 5 meter ved dem fra 3 meter ved dem. Og derefter så hopper han op fra 7,5 meter ved dem. Der hopper han op på 10 meter ved dem. Okay, hvordan kan man det der? Hvordan kan man det der? Altså, fra 3 til 5, fra 7,5 til 10. 7, man kan hoppe 2,5 meter op i luften, altså. Okay, det går nok sindssygt det her. Og så laver han... hvordan kan jeg lave sådan lidt clash på sådan en der, altså det er fuldstændig vanvittigt. Wow, det var et godt klip det der. Så nu har vi en til på ski her. Hvad ser det ud til en, der står på ski og... så er der sådan en hel lavine bag ved ham. Og han laver simpelthen sådan et backflip, hvor han kører forlæns. Okay, hvad sker der for det der? Altså, han har en lavine efter sig. Og så tænker man simpelthen på at lave backflip, altså. Det går nok sindssygt. Vi har mangler kun to klip nu. Og her har vi vores næste. Så lad os bare spille den her. Okay, så vi står på en bygning. Og... okay. Okay. Der var langt ned. Der var længere, end jeg faktisk havde troet. Og så lander han på bedre. Så prøv at se det der igen. Slow motion der. Boom. Det er altså et langt spring. Prøv at overveje, hvis han ikke havde lavet, hvis han var gået ned. Altså. Men nu har vi simpelthen det sidste klip. Det som alle jeg har ventet på, selvfølgelig, det siger jeg altid i videoerne, men vi tager simpelthen det sidste klip, og det er fuldstændig vanvittigt, så jeg synes bare, vi skal tjekke ud her. Så det er 27 meter vippe, og han står op på den, så skal lave baglæns skrue, tror jeg. Og han laver det, og så rammer han simpelthen med hovedet, og han overlever det der. Prøv at se, det ser altså virkelig alvorligt ud der. Han laver simpelthen en baglæns skrue, og så hopper han op, i stedet for at hoppe ned. Og I kan se, at han er okay. Han står, og han har lige slået øjet lidt her. Men alt i alt, han er ikke engang så såret igen. Selvom det ser fuldstændig andet ud. Altså, prøv at overveje. Men det var sådan en platform, ikke? Det var lige ligesom vores sidste, men den sidste, den var værre. Fordi der besvimede han. Den her, der overlevede. Han nåede faktisk at lave hele springet, inden det var, han landede. Så det er jo ret heldigt for ham. Ellers så kunne det have gået væsentligt meget galt.
Men det var simpelthen det for den her video. Det har været super sjovt at finde de her klip. Jeg håber virkelig, I nød dem. Husk at gå ned og smide et like, at ramme 250 likes. Det kunne være sindssygt fedt, så hvis hver en lige ligner at like den lige nu. Smid et dislike, hvis I kunne lide den. Kommenter, hvis I vil have flere af den her slags videoer. Det vil være super dejligt, hvis I vil det. Og abonner på kanalen, det vil være super dejligt også. Jeg ved godt, at jeg siger det hele tiden. Håber I nød den her video. Ha' fortsat god dag. Ellers ses vi bare i min næste video. Hej hej! Oh my god. Hold up.